Match of the week er sponsoreret af Power, hele Danmarks elektronikgigant. Clark, vi har en uh, match of the week som uh, der heller ikke skulle diskuteres meget omkring, når det kom til uh, hvad er det for en kamp der uh der skal Nej, altså opgørets øh, klassiske betydning, Liverpool-Manchester-United, det kan vi kan ikke komme udenom, det er også den vigtighed, der er i det for, i, ja, for begge hold faktisk, men med lidt for, øh, forskellige foretegn, Liverpool, der kæmper for at hænge på i race om top 4, United, der fortsat er denne her, hvis du spørger mig, der er kors i titelræset, kan man vinde på Anfield, jamen, så, øh, så giver det for vores skub i, i, i den tro på tingene. Ikke? Øh, der er også et andet opgør, vil jeg sige. City-Newcastle, yeah. mm. som øh, som også er vigtigt i det tidlige kick-off lørdag, i forhold til netop meget det samme. Newcastle om at hold, holde fat i top 4, også efter en svær periode, hvor man ikke har kunne lave mål, kommer på en svær udebane mod City, og City, der kæmper for at hænge på øh, Arsenal i toppen. Og de underholdende første opgør, de havde på St. James Park tidligere i sæsonen, yes. øh, hvor de, de klarede uafgjort, men jo, Manchester United, og vi siger det nærmest uge efter uge med dem, efter. Men endnu en sindssygt afgørende syv dage, de går ud i. Nu kom de så ud af Wembley her med trofæbagagen. De møder West Ham i FA-koppen på onsdag, og så er ja, Liverpool på udebane. Øh, fortælling om to hold, der er hver deres øh, steder, kan man sige. Det var lidt det samme i sidste sæson med omvendt foretegn, men øh, den her type opgør lever jo lidt deres eget Eget liv. Ikke? Det er i hvert fald sådan været fortælling om det. Øhm, og jeg ved godt, at at det måske har ændret sig lidt de seneste par sæsoner, men jeg tror, at, at Liverpool de er topmotiveret til det opgør. Ja. Mm. Yeah. Yeah. Øh, åben redaktionsmøde. Beklager, kan jeg lytte og, se og ser, skal vi smide en dobbelt match of the week i denne uge? Ja, lad os det. Skal vi ikke det? det? Skal vi lad os det? Skal vi det. Manchester City mod Newcastle. Det er altså lørdag. Det tidlige kick-off 13.30. Det er tidlige, hvis man har været ude og buller sammen med os i næste om fredagen. Og så er altså søndagens opgør mellem Liverpool og Manchester United kl. 17.30. Det er vores to matches of the week, er det ikke sådan? Jo. jo. Glimrende. Og, kæft, og, og der er altså mange og, og gode ja, masser af gode opgør, ikke? Chelsea lige så sådan en klassisk hadsk opgør, værd at tage fat på. Det er en klokken 16 kamp om lørdagen, og ellers så vil det bare være sådan en sæson nu her. Med det felt, vi har i bunden, mm. er så, så, mange kandidater til nedrykning, så vil der bare være mange slagsmål uge efter uge, og det er også tilfældet. Den her det er sådan hundeslagsmål, også ja, fordi præcis. altså, vi, vi, kan kigge, det er bare over hele linjen Aston Villa mod Crystal Palace, der sådan et battle of the midtable i, i, forhold til det. Æh, og så har vi så mandagskampen, som så er, ja, når vi optager med en uges penge, Altså Brentford mod Fulham Hvor, hvor afgørende bliver det Sidst vi valgte et uh, Fulham opgør Som match of the week Var det jo en sand fest for os. Hmm. Lige meget Æh, I hvert fald Rigtig rigtig mange gode kampe Men vi kan ikke komme udenom Manchester City mod Newcastle Og Liverpool Man mod Manchester United hvad frygter du det opgør på søndag? Ja, det gør jeg lidt. Det vil jeg okay. sige. Det gør jeg. Jeg synes, det er, det er ubehageligt at møde United i den her forfatning, også i, med tanke på Liverpools egen forfatning. Øhm, jeg savner noget energi på det her Liverpool-hold, som sagt. Jeg savner, at det er et hold, der kan præstere over 90 minutter og ikke bare levere, de har glemt. Jeg synes, det var meget de samme overskrifter, vi snakkede om i perioder under Ole Gunnar Solskjaer hos United, at der var ustabilitet i kampene, og det er ikke et sundhedstegn. Så det håber jeg begynder at blive bygget på. Jeg vil sige, at det, jeg ser som en positiv ting, er, at man har lukket af bag til i højere grad tager vi den her Real Madrid-kamp ud af ligningen. Øh, måske verdens mest kyniske fodboldhold. Ja, det var ikke lovende i, i anden halvleg, da man faldt sammen, men i Premier League synes jeg trods alt, at tendensen har været opadgående i forhold til at, øh, at, at, at lukke bedre i bag til det yes. skal de personlige fejl bare ud. Altså. Det er jo det, og det er netop noget af det, som United de skal lukrere på. Det er at gå op og stresse Liverpools forsvar og målmand. begge, og kvarede sig jo også mod Real Madrid. Øhm, og der tror jeg, jeg tror faktisk, at en som Bart Vihorst, han kommer til at spille en vigtig kamp. Eller en vigtig rolle i det her opgør. Øhm men ja, på et, jeg sidder også bare og tænker på et eller andet tidspunkt, hvor den manglende kvalitet i prægen for United også til at skinne igennem. Altså sæsonen går på held nu, de har spillet rigtig mange uh, kampe, de her spillere allerede. Men, men ja, det er jo klart, at rent objektivt set, så går United ind uh, som favoritter til den her kamp. Og jeg kan ikke ja. huske, hvornår det sidste skete på Anfield. Nej, nej, det kan jeg simpelthen ikke. Og det gør de netop, fordi... De nøgledueller, der er i kampen, altså Casemiro inde på den her midtbane, jeg kan ikke se, hvem det er i Liverpool-truppen, der skal hamle op med hans kvalitet, stabilitet, øh, ja, udholdenhed over 90 minutter lige nu, øh, og og på, på venstrekanten, Marcus Rashford, der er fuldkommen flyvende. Jeg synes, du rigtig kalder den lidt foran resten af verden i, i, i sidste uge og siger, er han ikke verdens bedste fodboldspiller lige nu? Det er svært at argumentere imod i hvert fald, øh, og han ligger over for en, en højre side hos Liverpool, forsvarsmæssigt, der er i problemer. Mm. Men altså, vi så også i midtugen hvad angår Liverpool, I, I kan se den 39-årige inde på midtbanen, han skal nok overløbe den. Så, så må det ikke, at uh, det hele det ender som frod og gammel for Manchester United, eller hvad? Ej, ja, det, jeg er ikke klar til at sælge den, så uh, altså, jeg vil sige, klog og skadet, ikke? Det, ja, men, <laughs> og, og der er jo også noget med Liverpools topniveau offensivt. Uh, så kan man ramme noget af det, man ramte mod, mod Real Madrid de første 20 minutter, så uh, bliver der også stillet nogle spørgsmål, uh, eller nogle spørgsmål af Uniteds bagkæde, som jeg ikke har set stillet i, uh, i, i lang tid. Også ja, undskyld her til sidst, fordi hvad ender Ten Hag med at gøre her i midtugen mod, øh, mod West Ham. Ikke? Hvad er det for nogle spillere, han kommer til at starte med rent definitivt? En som var Varane kan jo ikke spille hver kamp efterhånden, og der har altså været svaghedstegn og spore, når det er, øh, han er blevet erstattet med enten øh, Maguire eller Lindeløf. Mm. Og så sidder der en masse Arsenal-fans i, øh, ja, man tror man, det er fiktiv <laughs> Newcastle, tror jeg i hvert fald, hvad angår øh, lørdagens opgør mellem Manchester City og Newcastle. Så en, øh, en lækker buffet og en masse opgør og jeg skal ellers komme efter dig. Det bliver, det bliver en uge fuld af fodbold. Det gør det. Jeg glæder mig simpelthen til det. det og jeg glæder mig også til at tale med den sammen med jer i næste uge. Og der skal vi altså vende hele to Matches of the Week. Som jo altså er Manchester City mod Newcastle. Det er den tidlige lørdags kickoff. Og så er altså den senere lækkerpisken om søndagen. Liverpool mod Manchester United. Det her det var Match of the Week, bragt i samarbejde med Power.